Henrik Mathiasen fra Optimisten.dk. Der er vildt travlt i forårssæsonen, og jeg har nogle regler for mig selv. Det er, jeg skal huske at tage en pause, og jeg skal huske at grine. Det er der, jeg kommer ind. Det er der, Finn kommer ind. For jeg slår to fluer med. Finn kommer ind. Finn, kom ind, Finn. Og Finn er faktisk utrolig sjov at spille golf, fordi vi ud spille golf her og tager pause. Det var fordi du er meget bedre end mig, mand. Så tror du, jeg fører? Det tror jeg, du fører helt sikkert. Sådan der. Så er det alt, som det skal være. Så husk at tage os pause. Vær sammen med nogle mennesker, hvor I kommer til at grine. Det er vigtigt. Kom igen, Finn! Det er fornøjelsen. Hej. Hej.